fjernsynet siger de, ja, nu skal vi starte på at forberede os på krig, katastrofer og den slags. De siger, at vi skal preppe. Det vil sige, have nok dåsemad og væsepapir og alt den slags til mindst, jeg ved ikke hvor lang tid, men i Sverige er det til mindst en uge mere. Så man klarer sig selv og undgå at komme ud af døren. Det vil sige vand, dåsemad, ris, bønner, alt muligt. Jeg ved ikke rigtig, om jeg kan tage det seriøst. Altså, jeg mener, bliver vi først invaderet, så kan vi preppe nok så meget. Det hjælper ikke. Og kommer katastrofen, kan vi preppe nok så meget, og det hjælper stadig ikke. Vi kan overleve en uge, så er vi færdige. Men det må I selv om.